Altså, når jeg leder efter piger, så er det sådan. Nej, vi er to. Sølvnitrat og... Det passer lige. Et spinmælk. Er der ikke noget at holde i? Er der ikke noget at holde i? Så har du... Det er lige bredt nok stadig. Det går sgu ikke under den der. Lige meget hvilket, hvordan jeg folder den her, så bliver det bare ikke. Så skal det være sådan noget med, at jeg skal stå i stræk der. Til hvem? Til hvem? det kan du vel godt regne ud. Birgitte. Nutella. Altså, jeg kan bare ikke finde undskyldningen for at tage det. Så jeg må nok hellere lade være. Det tror jeg, det er bedst. Det var ellers ærgerligt, hva'? Jeg er sikker på, at jeg ikke vil kunne komme ud over det. Så er der det. Du kan nok ikke spare op i Selvom der kommer mig, kommer der ikke så meget. Er det meningen? Du må gerne trykke stop.